Hej alle sammen. I dag har vi fået en iPad 12,9. Første generation. Den er bukket voldsomt. Kunden er med stor sikkerhed kommet til at sætte sig på den eller tabe den. Batteriet på den er aldrig blevet skiftet, så den er godt nok med stor sikkerhed også helt slidt. Så vi får skiftet batteriet på den og rettet den ud, og så kan I lige følge med her og se resultatet.